Hej Facebook. Jeg står nede i Istanbul nu, lørdag nat, på det mest gade. Det er Beyoğlu. Her tænker jeg på den trend, der er kørt på Facebook med at bunde en masse øl og nominere andre til det. Jeg synes, det er fedt, det er sjovt, men det er ikke sådan noget, man skal gøre, synes jeg, fordi det er ting, vi alligevel gør i forvejen. Jeg synes, når jeg går hernede af, så ved jeg, at der er mange, der er på gaden. Ikke nok med det, så er der rigtig mange fra Syrien, som er flygtet til alle mulige steder i verden, og 800.000 af dem ligger her i Istanbul. De kommer frem om natten, og de har ikke noget at lave. De har ikke noget hjem, de har ingenting. Altså det er bare pas, og så kan se børnene, de har virkelig brug for hjælp. Og jeg vil gerne starte en trend her på Facebook, når jeg overkøbe noget mad og noget drikkelse. For også det, der sikrer mig, at alle pengene ikke går til alle mulige lort. Det kan også godt være folk, der snyder, hvor pengene går forkerte steder hen. Men mad kan de altid bruge, og der ligger lidt penge i deres pose her. Prøv at følge med. Bana sadece bu iki altın al. Jeg synes, man skulle starte en ny trend for at hjælpe hinanden og hjælpe andre. Godt være i Danmark er det ikke så udbredt, men jeg ved i hvert fald, at man kan gøre det i hele verden. Så tag godt imod det.